tidligere på RC. Jeg er sådan en nabo. Kan jeg låne en kop? Nå, du er efter sukker, hva'? Jeg kan give dig mere end sukker. Jeg vil flække røghunden på dig, min dreng. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lunde Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver show med danske YouTubers videos, men I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Armin og IQ's første officielle sang sammen, som hedder Lyserøde Elefanter. Farven lyserød bliver virkelig brugt flittigt i videoen. Har budgettet været så slemt, at I kun havde rød til én farve? En anden ting, der lige slog mig, hvorfor hedder Armin Wavy nu? Hed han ikke Armin Blaze før? Nå ja, okay, altså hvis man kun kan skrive sangtekster som... Ja, jo. Så kan jeg godt forstå, at man ikke vil kendes ved sit navn mere. Hvordan er sangteksterne så nu som den nye Wavy? Okay. Altså, hvis det her fører dig nogen retning, Armin, så fører det i en negativ retning. Fordi det her, det minder mig alt for meget om... Ej, det kan jo være, det her det bliver et hit. Hvordan har I det efter sangen blev udgivet? Vi er klar igen. Ja. To faldende YouTuber, der er klar til at gøre collab igen. Ja. Hvordan kunne det da så gøre, at de faldt så meget? Han er dog... IQ? Hvad mener du? Han knokler der røv ud af bukserne. Anders for satan. Hvordan har I tænkt, at jeg bliver en af de seje drenge igen? Jeg ringede til den lyserøde vogn. Okay. Så den bil, der skal være med til at samle alle de lækre damer op, det er den her. Læg du der bare tilbage og sov, min ven. Skal jeg forklare jer sandheden, hvorfor den her sang ikke kommer til at klare sig? Fucking Albert Dyrlund er med. Ham, der har udgivet singler som... Jeg har en bil til dig. Har du en bil til mig? Jeg lå også mærke til, at I har en Glando med i musikvideoen. Han er i hvert fald en, der kan tiltrække alle de lækre damer til jeres fest. Hvordan går det med at være playeren til festen, Glando? Nå, okay, du er simpelthen blevet bagbundet og tæsket af en pige. Forresten, det er fandme noget af en bong i at køre den video. Jeg kunne huske, Anders blev sur, og man kunne se en lille bitte bong i en af hans gamle videoer. Nu er han bare sådan, fuck it. Lad hele verden vide, at jeg ryger den fede. En sidste ting er det pitbull, der ligger der. Med den stemme, han har, når han synger. Så burde man fandme tro, det var ham, der blev bagbundet et sted. Og havde fået et slag igennem nosserne. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Og hvis den gjorde, så kan I vise det ved at give videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. En anden gang, IQ, så lad være med at bestille en lyserød vogn. Bare ring til Christians autoværksted. Skal vi hurtigt fikse dig en bil, du kan flække damer med?